Velkommen til dette første modul om teknisk analyse. Her starter vi med det mest grundlæggende spørgsmål, nemlig hvad er teknisk analyse, og hvorfor bruger så mange tradere det? Teknisk analyse handler ikke om at gennemgå regnskaber eller økonomiske nøgletal. I stedet kigger vi på prisen og hvordan den bevæger sig over tid. Vi analyserer grafer og mønstre og volumen for at forstå, hvad markedet fortæller os, og ikke hvad vi tror, det burde gøre. Den grundlæggende idé i teknisk analyse er, at alt, hvad man kan vide om en aktie, allerede er indregnet i prisen. Nyheder, forventninger, frygt og håb, alt afspejler sig i kursen. Det gør prisen til et vindue ind i den kollektive markedspsykologi. Når mange investorer reagerer ens i de samme situationer, skaber det mønstre i graferne. Disse gentagelser kaldes formationer, og de kan give os en fordel. Ikke fordi vi forudsiger fremtiden, men fordi vi arbejder med sandsynligheder. Teknisk analyse virker bedst, når det kombineres med god risikostyring og en klar strategi. Mange succesfulde tradere bruger f.eks. støtte og modstande, RSI eller glidende gennemsnit som værktøjer. Ikke til at spå, men til at vurdere, hvor sandsynligheden er på deres side. Teknisk analyse er kort sagt en metode til at læse markedet. At forstå, hvordan prisen bevæger sig og hvorfor den gør det. Det er ikke magi, det er adfærdspsykologi, statistik og erfaring i samspil. Og det er præcis det, vi skal dykke dybere ned i resten af kurset.